der kæmper. Og der går vi ned. Så Jonas er bedst, og Kasper Jensen. Og så er det kommet. Tjek www.kawasaki.dk og find din egen. Så besøg vores fan Ryttergården, hvor du kan få en snak med vores førere. Lad det good times roll. Vil du slutte med at betale for meget for dit motocrossudstyr? Tag på opdag til priser. Biltema har varehus i Næstved, Odense, Rødebro, Horsens og Aalborg. Kommer det køreturen værd. På Biltema.dk kan du se, hvor meget du sparer. Biltema, hvorfor? Besøg ICMX Nybutik i Hobro. Her finder du Danmarks største udvalg med motocrossudstyr. ICMX forhandler toer, Fox, Shift, UFO, Aroya City og leverer det meste fra dagens år. Til reparation af motorer og dæmpere, så lad ICMX service en motorcykel, hvis den skal præstere optimalt. ICMX og service, udvalg og leverancesikkerhed betyder noget for dig.